Beskrivelse af de test, vi har udført. BIP-test. Det er en almindeligt anvendt maksimal aerob løbetest, hvor man ikke selv kan disponere sin løbehastighed, som det er tilfældet med Cooper-test. Det består af kontinuerligt løb mellem 2 linjer på 20 meter. Testpersonerne stiller sig bag linjen og begynder at løbe. De skal nå fra den ene linje til den anden, inden næste bip lyder. Hastigheden går fra meget langsomt til hurtigt, og der sker et skift i hastigheden hver gang der høres 2 bip. Selvom det er en test af det aerobe energisystem, så påvirkes ydeevnen i testen af andre faktorer. Der kan være ting som løbeøkonomi, vendeteknik og anaerob kapacitet, altså energiomsætning i kroppen uden ilt, og selvfølgelig testpersonernes motivation. Cooper-test. Navnet kommer fra obersten Kenneth H. Cooper, der i 1968 udviklede Cooper-testen til målingen af amerikanske soldater. Cooper-test er en betegnelse for en fysisk løbetest, hvor man måler, hvor langt en testperson kan løbe på 12 minutter. Vi løb en distance på 100 meter rundt i idrætshallen, men det mest optimale sted at løbe en Cooper-test er på et atletikstadion, hvor banen er på 400 meter. Både BIP-testen og Cooper-testen bruges til at måle kondital. Men hvad er kondital egentlig? Dit kondital beskriver din fysiske form. Det vil sige, at fysisk aktive personer vil have et højere kondital end inaktive personer. Kondital er en værdi udregnet fra din iltoptagelse divideret med din kropsvægt. Derfor skal du enten øge din iltoptagelse eller tabe kropsvægt for at opnå et højere kondital. For bedst muligt at udregne ens kondital, måler man både højde og vægt. Dog i de tester, vi har udført, har vi kun målt ud fra aldersgruppe og køn. Pulsen bruges også til at give en indikation af ens kondition. Pulsen viser, hvor mange slag dit hjerte bruger på at transportere blodet rundt i kroppen på 1 minut. En fysisk aktiv person vil have et mere veltrænet hjerte, som kan pumpe mere blod per slag. Ens puls bliver typisk målt på 2 måder. Den ene er hvilepuls. Det er når kroppen ligger helt stille, og pulsen sænkes til den minimale ydeevne. I modsætning er makspulsen. Makspulsen er betegnelse for hjertets maksimale antal slag per minut. Ens makspuls afhænger mest af alt af ens alder, men atleter og veltrænede mennesker vil typisk have en lavere makspuls. Vi har valgt i den komparative del af opgaven at bruge matematisk modellering til den kvantitative statistiske behandling af de data, vi har fået givet for samtlige klasser i BIP-testen. Vi har valgt at dele piger for sig og drenge for sig og kigge på det højeste og det laveste gennemsnit. Og vi har valgt at dele dem, fordi der er stor forskel på intervallerne for henholdsvis godt og dårligt kondital for piger og drenge. Vi har her i BIP-testen valgt at tage et nærmere kig på første J's kondital og dermed se, hvordan de indsamlede data og statistiske beregninger fordeler sig. Vi ser hos pigerne, at det laveste kondital, altså vores mindste værdi, ligger på 28,2, hvorimod vores største værdi ligger på 45. Første kvartil ligger i den meget lave til den lave ende af konditallene, hvorimod det andet kvartil fordeler sig med en noget lavere spredning fra 43,7 til 45, som bliver til den lave til den middle ende af konditallene. Vi ser en difference mellem median og gennemsnit på lidt over 1, hvilket giver et jævnt fordelt boksplot, som hverken er venstreskævt eller højreskævt. Ser vi derimod på drengene, så har vi altså en noget højere mindsteværdi, men der er jo også forskel på intervallerne for henholdsvis drenge og piger, og for et godt og et dårligt kondital. Første kvartil strækker sig fra den meget lave ende til den lave ende af konditallene, hvorimod anden kvartil holder sig i en middeldel af konditallene. Og igen er der meget lav difference på median og gennemsnit, hvilket giver et jævnt fordelt boksplot igen. Vi valgte at sammenligne første J med første P, da det var der var den største difference i det samlede gennemsnit for klassernes kondital. Henholdsvis i første J på 43,46 og i første P på 40,38. Pigernes kondital i P ligner meget pigernes kondital i J, så det er ikke der, at gennemsnittet hverken bliver heddet op eller ned. Vi ser på kvartilsættet, det første kvartil, som holder sig kun i den lave ende af konditallene, hvorimod det øvre kvartil, eller det andet kvartil, fordeler sig fra højt til meget højt i kondital. Og der er igen en lidt større forskel på median og gennemsnit. Gennemsnit ligger lidt under medianen, hvilket bevirker, at vi får et mindre venstreskævt boksplot. Drengene i første J's dårligste kondital ligger på 28,6, hvilket giver en difference til drengene i første J med et kondital, som ligger med en difference på 10 over. Det betyder altså også, at det er her, hvor gennemsnittet for første P bliver trukket en del ned. Hele første kvartil ligger alle sammen i den meget lave del af konditallene, hvorimod andet kvartil fordeler sig fra lavt til middelkondital. Hos drengene er der igen
Lav difference mellem median og gennemsnit, derfor et jævnt fordelt boksplot. Vi har her sammenlignet de to klassers resultater fra Cooper-testen. Middeltallet for de to klassers kondition ligger højere inde i H-klassen end i J-klassen. For at regne middeltallet skal du gøre følgende. Plus alle kondital sammen, 1026,5 og dividere det med antallet af elever, 23. Det er lige med 44,63. I J-klassen ser det sådan ud. Plus alle kondital sammen, 1253 og dividere det med antallet af elever, 29. Det er lige med 43,2. For rigtig at kunne sammenligne er vi nødsaget til at dele det op i piger og drenge. J-klassens drenge ligger foran i denne kategori, men kun med 0,05, for H-drengens middeltal er 46,38, og J-drengens middeltal er 46,43. For pigerne er der en lidt større forskel på 2,32, for pigernes middeltal er 42,35, og J-pigernes middeltal er 40,2. Tallene betyder, at J-pigerne og H-pigerne har et middel kondital, mens J-drengene og H-drengene har et lavt kondital. Det er i dette tilfælde også væsentligt at snakke om variationsbredder. Hos pigerne er variationsbredden størst i J-klassen på 16, hvilket betyder, at der er mere til at trække i begge retninger. Pigerne i H-klassen har en variationsbredde på 7, hvilket vil sige, at deres kondital ikke er så forskellige. Hos drengene er variationsbredden størst i H-klassen på 21. I J-klassen er variationsbredden 16. Det samme som i J-klassens piger, dog med forskellige mindste og største værdier. Fejlkilder ved denne test kan være, at banen er rund og 100 meter lang. Du løber hurtigst og bedst på en lang distance, der er lige. Det er ikke sikkert, at ting som temperatur, luftfugtighed, vejr bliver taget højde for. Temperaturen skal helst være på 10-25 grader Celsius, luftfugtigheden skal helst være 75%, og vejret skal være vindstille. Fejlkilder ved de matematiske metoder kan være, at vi risikerer, at der bliver givet falske informationer, da vi ikke selv har regnet på konditallet. Rapporten Inspiration til arbejdet med skolereformen fra Undervisningsministeriet udgivet 2015 beskriver de mange faglige og sociale fordele, der er ved at dyrke motion og være aktiv i løbet af en skoledag. Skolerne fremhæver især, når de vurderer, hvad bevægelsesaktiviteter har resulteret i. Øget motivation, øget koncentration, sociale fællesskaber og forbedret læringsmiljø. Sundhedsfordele ved kondition og motion. Daglig motion og god kondition hjælper både på at forebygge, bekæmpe og nedsætte forskellige sygdomme. Hjertet fungerer som en muskel, så derfor ved træning af kroppen styrkes hjertet også. Et veltrænet hjerte kan derfor pumpe mere blod per tryk, hvilket giver en lavere puls. En lavere puls betyder også et højere kondital og en sundere krop. Fysisk træning styrker også muskulaturen i hjertevæggen. Også nedsættelsen af risiko for hjertekarsygdomme er en af fordelene ved fysisk aktivitet. Det er bevist, at inaktive mennesker har dobbelt så stor risiko for at udvikle hjertekarsygdomme, som de, der dyrker fysisk motion regelmæssigt. Det er blandt andet derfor, at Sundhedsstyrelsen råder til 1 times fysisk træning hver dag. Type 2 diabetes er også en sygdom, som stiger med hyppighed i Danmark. Regelmæssig fysisk aktivitet mindsker risikoen for at udvikle sukkersyge. Desuden kan fysisk aktivitet bruges som en led i behandlingen, hvis sygdommen allerede er opstået. Kræft er også en sygdom, som ses mindre hos folk med et højt kondital. Kvinder med fysisk aktivt arbejde eller kvinder, som motionerer regelmæssigt, vil have en halv så stor risiko for at udvikle brystkræft som inaktive. Rapporten Inspiration til arbejdet med skolereformen fra Undervisningsministeriet udgivet 2015 beskriver de mange faglige og sociale fordele, der er ved at dyrke motion og være aktiv i løbet af en skoledag. Skolerne fremhæver især, når de vurderer, hvad bevægelsesaktiviteter har resulteret i. Øget motivation, øget koncentration, sociale fællesskaber og forbedret læringsmiljø. Ud fra det naturvidenskabelige fag biologis induktive metode er det bevisligt, at man ved fysisk aktivitet og bevægelse øger frigivelsen af endorfiner, hvilket kan forbedre læringsmiljøet, da et glad menneske lærer bedst. Derudover så kan vi også ved hjælp af vores viden fra samfundsfag og sociologiforløbet bekræfte, at når man arbejder sammen med andre mennesker, hvilket man jo ofte gør i sport, så aktiverer spejlingsneuronerne, og det er med til at bekræfte individet og det sociale evner, som er medvirkende for en tryg. Man kan også inddrage faget biologi til emnet om kondital og kondition, altså anatomidelen af biologi. Fordi både Cooper-testen og BIP-testen er begge to en aerob løbetest, altså det her med, hvor kroppens energiomsætning foregår med ilt. Når man dyrker idræt, skal kroppen arbejde hårdere, derfor har musklerne brug for at omsætte meget mere energi end normalt. Det kan kroppen klare ved at lade pulsen stige og lade musklerne optage mere ilt. Ting, man kunne komme ind på under biologifaget, det er sådan ting som
musklers opbygning, kroppens anatomi og iltoptagelse, og det her med, at det er så vigtigt at huske at strække ud, fordi at muskler og sener bliver forkortet af træning.